Hvordan går det egentlig med guderen, Jørgen? Jeg kan godt sige dig, at siden jeg røg ud som buskontrollør, der er guderen virkelig gået i gang. Vi kan snart ikke være i huset derhjemme mere. Hvad laver hun? Hun blev en grossist. Grossist? Det mærkelige ord, det har jeg nemlig hørt før. Hvad er egentlig en grossist? Ja, det er sådan en, der hjælper folk til at købe det lige fra fabrikken. Og hun er blevet en grossist for sådan en stor fabrik, der sælger kosmetik. Det er noget, der her køn i en fart. Hele huset, det er bare fyldt med hudcreme og falske øjenvipper. Vi andre, vi kan snart ikke være der. Og ved du, hvad det værste næsten er? Gudjørn, hun har brugt hele vores børneopsparing. 20.000 kroner på det lager. Og dem har jeg regnet med, at jeg skulle have en bitte fiskerjolle for. Hvor har hun købt forretning henne? Jamen, hun har da ikke købt forretning. Hun holder datter hjemme for at spare penge, dog. Hun holder sådan noget, hun kalder demonstrationsaftener, dog. Så er hele huset fyldt med damer, dog. Sidst lørdag, der holdt hun sådan en gala hudcremesfest, dog, hvor alle damerne fra gaden, dog, de fik sådan en tube hudcreme, dog. Det er det flinke hende at give den, det synes jeg. Og det ved jeg nu da ikke. De købte jo ikke noget, dog, mand, og vi ser ved at både kaffe og kager, dog. Og guderen, hun styrte rundt over helt ovenpå, dog. Lige indtil hun viste fru Olsen ned fra nummer 17, dog, et par falske øjenvipper, hvor der sagde en æerkop ind i indpakningen, dog. Jamen, kvinder, dog, de hager alle kvinder hager æerkopper. Jeg kan godt sige det, fru Olsen, hun skreg, dog. Det kan jeg godt sige dig. Det er også fordi, at alle pakkerne, de har fået et bitte skub, da lastvognen kom med lager af kosmetik. Dog. Hvad er der sket? Var der sket et eller andet, eller? Nå, ikke noget særligt, dog. Jeg vil ved at grave noget hul ned ved garagen til noget kabelværk, dog. Så ham lastvognschaufføren, dog, han bakker lige det ene hold baghjul ned i det der hul, dog. Så vipper lastvognen, jo, dog. Så hele det der lager af kosmetik, det er glæd lige så stille ned af laget, der er landet oven i mit nye drivhus, dog. Ja, det brændte sådan et drivhus, det kan holde til, ikke? Ja, det er, at du der røg en del vindue, men det værste var næsten, at alle indpakningerne, du de fik et bitte skub, og så en masse haveinsekter, de smuttede lige ind i kosmetikken, dog. Jamen, så drivhuset blev da ødelagt, gjorde ikke det? Jamen, det var da ikke værre, end jeg bare kunne sætte nogle nye vinduer i, du. Det er værre med planterne, du. De er taget i skade, du. Nu? Ja, du, den anden morgen, der var jeg ude for at plukke en buket blomster, du, mand. Der fandt jeg en morgenfrue, du, med øjenskygge og læbestift.